Velkommen til denne video, der handler om, hvordan man får taget billeder af fugle i den frie natur. Det at tage billeder af fugle er en meget vanskelig disciplin, og det har noget at gøre med, at fugle er meget sky og svære at komme tæt på, og de bevæger sig meget hurtigt. Og det stiller store krav til det udstyr, vi prøver at tage billeder af dem med. Selvom at man har meget kraftige teler på, som den jeg sidder med her, fylder de meget, meget lidt i den samlede ramme, når vi ser dem på computeren. Og derfor er kravet til skarphed og rigtig belysning og rigtig autofokus meget afgørende. Og det vil jeg komme ind på i løbet af denne video. Vi skal se på praktiske eksempler af fugle, der er taget i den danske natur, og jeg vil vise, hvordan at man kan forbedre billederne hele vejen igennem Photoshop, for på den måde til sidst at få det optimale ud af det. Vi skal også se på, hvordan at man sætter udstyret op med hensyn til autofokus, til lysmåling og i forhold til blænde og lukketid. Alt sammen vil ende op med, at vi vil stå rustet til at gå ud i den danske natur og få taget nogle gode billeder af fugle, så vi kan dele med andre. Grundlæggende er der 3 ting, der skal være i orden, for at vi kan få succes med at tage billeder af fugle i den frie natur. Det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge et kamerahus. Det kunne være sådan som det her. Og vi skal bruge en optik. Det er det, vi har her. Og så skal vi bruge et hukommelseskort, der skal være rigtig, rigtig hurtigt, fordi vi har brug for mange billeder. Denne video tager udgangspunkt i et budget, der strækker sig fra ca. 15.000 kroner og op til 20.000 kroner. Og alle de billeder, der bliver vist i løbet af videoen, er taget med udstyr i den prisklasse. Lad os kaste os ud i og få demonstreret, hvordan at man sætter kameraet op til de bedste indstillinger, når det gælder om at tage billeder af fugle. Det stillbillede, vi har her, det er de indstillinger, jeg bruger og har bedst erfaring med, især i forhold til fugle i flugt. Det første, vi skal, det er at få sat vores programvælger rigtigt. Og her der skal vi væk fra den grønne zone og forbi P, forbi TV og op på AV. AV står for Aperture Value, eller på dansk blændeprioritering. Og det vil være vores udgangspunkt fra nu af. Man kan se, at kameraet er sat til AI servo, og det betyder, at kameraets autofokus forsøger at følge med de fugle, som er inden for AF-feltet. Hvis det er en fugl, der sidder stille, det kunne være en fugl, der sidder på en gren eller i toppen af en busk, der kan man godt gå ind og vælge one-shot-metoden i stedet for. Men nu går vi igennem det, og det gør vi lidt hurtigt, step for step, så vi ender med en opsætning, der i hvert fald kan bruges. Efter noget tid kan man jo individuelt vælge andre indstillinger, men det er altid godt at have et udgangspunkt, og det er det, jeg forsøger at levere her. Det første vi gør, det er, at vi trykker på Q-knappen på bagsiden af kameraet. Og den står til 5 nu, og den vil vi godt have op til blænde 8, og det gør vi ved at dreje på det store hjul. Sådan, så er det på plads. Det næste vi skal se på, det er vores ISO-indstillinger. Og den vil vi godt have skruet op, så vi drejer igen på det store hjul. Og det bliver vi ved med, indtil vi kommer op på 1250 ISO. Det har vi her. Det næste vi skal se på, det er, at vi skal overbelyse billedet en lille bitte smule. Og det gør vi ved at gå ned på slideren for det, og så drejer vi igen nogle få trin op til cirka 1 eller knap 1. Det kunne godt være der. Ja, så går vi videre, og vi springer de næste ikoner over, for nu skal vi ned og bestemme, hvilket format vores billeder skal optages i. Og det gør vi her, og så trykker vi på Set, og vi vælger, at vi godt vil have RAW med, så vi drejer op på hjulet på toppen af kameraet,
Og så kan vi se, at den allerede nu står til large, som den skal. Så det er, som det skal være. Det næste, vi skal have sat, det er, hvilken metode vi vælger, der skal skydes efter. Og det gør vi ved at trykke på Sæt-knappen. Ja. Og da det er fugle i flugt, vil vi gerne helt over på AI Servo. Det vælger vi og trykker. Det næste, vi skal have sat, det er vores lysmålermetode. Og det gør vi her. Og der kan der vælges, synes jeg, frit imellem den, som den står på nu, den evaluerede måling, eller hvis vi går tilbage igen til den partielle. Jeg vil nok foretrække den første, den evaluerede måling. Det siger vi ja til. Sådan. Det sidste ikon, vi skal ind på, det handler om, hvor mange billeder i sekundet, vi ønsker at optage med. Se, som default står den til et billede ad gangen. Det kan vi ikke bruge til noget til fugle. Så vi vælger enten den, der hedder H, det er enten 7 eller 10 billeder i sekundet, afhængig af kamera, eller herover 3 billeder i sekundet. Jeg synes lige så godt, at vi kan sætte den til det højeste, så vi går over på 10 billeder i sekundet og trykker OK. De her kameraer tilbyder flere forskellige autofokusmønstre, der er nyttige til hver deres formål. Hvis man fokuserer op imod en blå himmel, så er det en god idé at bruge et bredt felt, fordi så er der en god chance for, at et af felterne rammer den fugl, vi er ude på at fotografere. Men et bredt felt kan godt være et problem, hvis man fotograferer inde i en skov, fordi man risikerer, at et af autofokusfelterne fokuserer på en gren, i stedet for den fugl, vi ønsker at fotografere. Så i den situation er det nyttigt at bruge et af de mere smalle mønstre. Og det er for eksempel det, vi ser her. Nu skal vi se på det fænomen, der hedder kromatisk afvigelse. Kromatisk afvigelse, det er et fænomen, der opstår, når lys med forskellige brydningsindeks, altså farver, passerer ind gennem linsens mange lag. Og det kan vi se her. Der er gjort meget for at undgå det problem med at indsætte forskellige glastyper. Det kan være SLD-glas, eller det UD-glas, eller FLD, eller hvad det hedder alt sammen. Men alligevel vil der altid være en lille rest tilbage. Og fænomenet ses tydeligst på billeder med meget høj kontrast, altså der, hvor for eksempel sort og hvid mødes. Der vil man kunne opleve nogle misfarvninger i den kant. De kan være grønne, eller blå, eller røde. Og vi skal også se på, hvordan at man får løst det problem inde i Photoshop. Det var så lidt teori om kromatisk afvigelse. Lad os prøve at se på et praktisk eksempel på det. Jeg har her et billede af en rovterne. Det er det, der ligger her som RAW. Man kan se, at jeg har billedet liggende 2 gange. Her, både som RAW her, og herover som JPEG. Jeg vil kraftigt anbefale, at man i sine indstillinger vælger både at optage i JPEG og i RAW samtidig. Fordi at man i RAW har betydeligt bedre muligheder for at lave de korrektioner, der er brug for, især når vi taler kromatisk aberration. Lad os prøve at åbne det, og når vi åbner det i Photoshop, så åbner man i det, der hedder RAW Converter. Vi ser, hvad der sker. Se, det har vi her. Og umiddelbart ser denne rovterne jo egentlig meget fin ud. Men går vi lidt tættere på, så vil vi kunne se kromatisk aberration. Skal lidt tættere på nu. Sådan. Se, så meget zoomet ind her, der kan vi se, at der er de misfarvninger, jeg nævnte. Man kan se, at der er en grøn kant hernede langs med, og man kan se, at herude, der er der nogle rødlige og lilla misfarvninger, og de er også her på vingerne, og de er også heroppe. Og dem skal vi af med. Og det vil jeg vise nu her, hvordan man gør. Herover i baren herover, der er der et billede af en optik. Den prøver vi at trykke på. Og der er et flueben, der kan markeres, der hedder fjern kromatisk afvigelse. Og når jeg klikker det af, så vil man kunne se, at de misfarvninger, der er de steder herude, at de vil forsvinde. Vi holder øje. Sådan. Så er de væk. Nu vi alligevel er herinde, er der et andet lille trick, jeg godt vil vise, fordi tit er det sådan, at fugle, der er optaget på stor afstand, der ligger sådan et atmosfærisk slør hen over det, og det kan man godt gøre lidt ved. Og det gør man inde i den her inde, der hedder FX. Der ligger en, der hedder fjern
tåge, og den skal man være lidt forsigtig med. Så vi prøver at tilføre denne effekt. Nogle få trin, og vi holder øje med ud til venstre, hvad der sker. Sådan. Så nu kan vi se, at der begynder at komme advarselspixels herover, at vi er ved at miste data. Så nu skal vi i hvert fald ikke trække den længere ind til 17. Det er måske endda i overkant. Så hvis vi går lidt ned igen, lige ind til sådan, så er advarslerne om tabt data, de er slukket. Nu kan vi så prøve at åbne billedet, og det vil sige, at nu forlader vi RAW-konverteren herinde, den der hedder Camera Raw, og går ind i det egentlige Photoshop. Så er vi herinde, og vi prøver så at zoome lidt ind. Og kan nu se her, at vi har et fint kontrastrigt billede af rovtanden, der er fri for kromatisk aberration. Så det billede, det er færdigt, og det vil vi gerne gemme. Så vi går ind her og siger gem som. I vores hovedmappe. Rovterne. Korrigeret. Og vi gemmer så her i JPEG. Og gem. Og vi vælger at gemme i et stort format, så vi kan lave udsnitsforstørrelser og meget andet senere. Og klikker OK. Så er det problem løst. Jamen, vi vender tilbage til vores ISO-indstillinger. Og kameraet har mange forskellige ISO-indstillinger at byde på. Lige fra 100 og langt forbi 1250 og op på 6400. Men jeg synes, vi skal gå tilbage til de 1250, vi har talt om tidligere. Og så skal vi se på, hvad konsekvens det har i forhold til, hvilken ISO-tal man vælger. Se, her har vi en hættemåge, der står på fontænen ude i Damhussøen. Og den har jeg prøvet at tage billeder af ved forskellige ISO-hastigheder, for at demonstrere, hvad forskellige ISO'er betyder for kvaliteten af et billede. Lad os prøve at se nærmere på, hvad ISO-indstillingerne egentlig gør ved vores billede. Se, det billede her af hættemågen fra Damhussøen. Heroppe, det er taget på 100 ISO. Og det er jo et fint og rent billede, uden nogen form for støj. Så har jeg hernede prøvet at tage det samme billede med forskellige ISO-indstillinger. Fuglen stod stille ude på fontænen derude. Vi prøver at zoome ind, så vi lidt bedre kan se, hvad det er, der sker, når der bliver skruet op for ISO'en. Her har vi altså de 100 ISO. Der kan man se, at det er et fint og rent billede, uden nogen form for støj. Det er stadig fint på 400, som er det næste billede her. Og helt acceptabelt. Og det er det også på 800, men der kan vi godt se, at der begynder at ske lidt, men det kan stadig gå an. Og herimellem, mellem 800 og 1600, der ligger de 1250, som jeg kører som standard. Vi kan se på 1600, der er der betydeligt mere støj, hvis man kigger her, her og her. Og bevæger vi os ud på 3200, så er det jo virkelig markant, at der er kommet sådan lidt meleret udtryk ind, og der begynder at komme sådan nogle lilla og blålige fregner frem her. Så hvis man kigger her og kigger herop, så er man ikke i tvivl om, hvad ISO gør ved et billede. Grunden til, at man så alligevel vælger ikke kun at fotografere på 100 ISO, for det vil jo være logisk, det er, at lysfølsomheden på 100 ISO, den er meget, meget lille, så kameraet skal bruge mere lys og mere tid for at tage billedet korrekt eksponeret. Og når man arbejder med lange teler, der vil man jo gerne op og kunne fotografere på en 1000-del sekund, hvis de taler for eksempel 600 mm. Og det kan man ikke opnå på 100 ISO, og derfor er man altså nødt til at gå lidt på kompromis og vælge et ISO-tal for eksempel mellem 800 og 1600. Så alting har sin pris. Under afsnittet opsætning af kamera, der anbefalede jeg, at man kørte med en let overeksponering af sine billeder. Og det gjorde jeg, fordi at man ellers risikerer at få lidt silhuetagtige billeder, ligesom vi ser her. Det billede her af ringduen, der sidder ude på en lygtepæl, der kan vi se heroppe under EXIF, at der er ikke lavet nogen overeksponeringskorrektion her. Den står på 0. Og da duen sidder med himlen som baggrund, så får den altså det der lidt silhuetagtige præg, og det er vi jo ikke interesseret i.
Herover der er gået et trin op, og der kan vi jo se, der er jo meget mere gennemtegning. Her i, også nede i skyggerne faktisk, altså hvis vi sammenligner hernede og her. Og det er altså ved plus 1. Nogle gange kan det være nødvendigt at gå endnu højere op. Her er så gået 2 trin op, og det er måske lidt i overkant. Men det er nemmere at redde et billede, der har fået lidt for meget lys, end et, der har fået for lidt. Og vi kan se her, det gør jo også noget ved lukketiderne, fordi jeg har jo låst vores blænde til blænde 8. Det kan vi se her hele vejen over. Og det gør jo, at når man ikke korrigerer, så opnår man en lukketid, der hedder 1 til en 1250 del. Og herover der er den faldet til en 500 del, og herover til en 320 del. Så det skal man altså lige være opmærksom på, at det koster på lukketiden, hvis det er, at man vil bibeholde en konstant blænde. Hvis man skulle være så uheldig at være kommet hjem med et billede, der er underbelyst, så er der nogle gode muligheder for at rette op på det i Photoshop. Lad os prøve at tage udgangspunkt i det billede af ringduen. Det er det, vi har liggende herover, som er underbelyst. Så det billede, det har jeg også gemt i RAW-format, og det vil jeg kraftigt anbefale, at man optager i både RAW og JPEG. Fordi inde i RAW, der har man nogle ekstra muligheder for at rette op på for eksempel en underbelysning. Og det vil jeg vise jer, hvordan man gør. Vi prøver at åbne billedet. Og her kan vi jo tydeligt se, at billedet det er underbelyst her. Fordelen i RAW, det er, at der herovre i baren til højre er en række slider, der tager sig af hver sin del af belysningen på billedet. Det, der er problemet her, det er jo, at vi har alt for mørke skygger her. Så hvis vi prøver at tage slideren og bevæge den over til højre, samtidig med, at vi holder øje med, hvad der sker med billedet, så kan vi se, at der er gode muligheder for at få gjort det her billede rigtig flot. Sådan her, kan vi se. Det kunne godt være cirka her. Se, nu er de advarselspixelseret, nu er de også ved at slukke. Og så kan man også løfte hele belysningen, det kan man gøre herop. Men se, så kommer himlen med. Og se, hvis man går for langt herover, så bliver himlen helt hvid. Der har man den mulighed her, at hvis man tager det, der hedder højlys, så kan man dæmpe kun himlen, men ikke partier på fuglen. Se her. Så kom der lidt mere gennemtegning af himlen. Det er faktisk meget fint, som det ligger her. Vi prøver at åbne billedet inde i selve Photoshop, det vil sige, nu forlader vi Camera Raw. Her. Og se, det er jo faktisk blevet et rigtig, rigtig fint billede. Hvis vi prøver at forstørre det lidt her, og zoome lidt ind, så kan vi se her, at der er faktisk fin gennemtegning hele vejen rundt. Men der er selvfølgelig lidt støj hernede, og det ville der ikke have været, hvis at vi havde taget det rigtig eksponerede billede. Og det vil jeg lige demonstrere her, bare for forskellens skyld. Så vi lukker ned, og vi gemmer. Vi siger nej her. Så prøver vi at tage det næste billede. Det er det her over. Det er nummer 26. Det er det, der ender på 26 her. Og prøv at kigge på det. Der har vi her. Nu skal vi lige have lavet en udsnitsforstørrelse. Det gør man ved at gå herop. Nu kan vi bare lave en hurtig en her. Sådan her. Og så trykker vi Enter. Sådan her. Og vi prøver at gå lidt tættere på her. Og se, der skal ikke gøres ret meget ved det billede. Vi kan godt lige hæve skyggerne en lille bitte smule. Så vi får det gennemtegning. Sådan her. Det kunne godt være her, og så prøver vi at åbne billedet. Og så prøver vi at gå ind her og kigge. Og der kan vi se, at der er betydeligt mindre støj. Fordi at selve grundoptagelsen den var bedre, end der var på det andet billede. Så det er altså vigtigt, at man prøver at få eksponeret billedet så tæt på idealet som muligt, når man står derude. Og vi lukker. Og vi gemmer ikke. Sådan. Det sidste, vi skal se på i denne video, det er, hvilket udstyr, der kan anbefales til at fotografere fugle med. Alle de billeder, der er vist i løbet af videoen, er taget med et udstyr inden for et budget på mellem 15 og 20.000 kroner.
Der er blevet brugt 2 forskellige kameraer og 2 forskellige optikker. Det jeg kører med til daglig, det er den her kombination her, som er Canon EOS 7D Mark II, som er et ret nyt kamera fra Canon af. Og det er meget velegnet til fugle, og det er netop blevet opdateret fra den gamle 7D'er. Der er blandt andet kommet 10 billeder i sekundet, og det er noget, der er meget brugbart, fordi tit så har man kun ganske få sekunder til at få fotograferet den fugl, man nu har fået øje på, inden den er væk. Og så er det vigtigt at have nogle frames at vælge imellem. Og 10 billeder i sekundet, det er faktisk pænt voldsomt. Vi prøver at høre, hvordan det lyder. Det er altså et kamera, der virkelig er skud i. Og det er også den følelse, man har med kameraet, det er, at det er et kamera, der virkelig har attack. Så har det 65 autofokuspunkter, og det er også en vigtig forbedring, der er kommet. Fordi at når den fugl, vi vil fotografere, fylder meget, meget lidt i søgeren, og dermed også inde på chippen, så er det vigtigt, at autofokuspunkterne de ligger tæt, sådan så at kameraet har mulighed for at få noget at bide i, hvis man kan sige det på den måde. På de 2 områder her, altså antallet af billeder i sekundet på 10 og antallet af autofokuspunkter på 65, det er et step op i forhold til 70D, der har 19 autofokuspunkter og skyder med 7 billeder i sekundet. Men begge kameraer er aldeles fremragende til det her formål her. Og så er der altså en pænt stor prisforskel på dem. Så man får mere med 7D Mark II, og det er et step op, men man kommer også til at betale meget for det. Noget jeg savner på 7D Mark II, det er den funktionalitet, der er i 70D. 70D er det af alle de Canon-kameraer, jeg har haft. Det er nok det, jeg har haft den bedste følelse med. Det er et meget velopbalanceret kamera, som har nogle features, jeg virkelig savner på 7D Mark II. Blandt andet så har 7D Mark II, det har ikke nogen flipskærm, og det har noget at gøre med den weather sealing, Canon de vil opnå med de her kameraer. Og så har 70D, det har også touch, ligesom en mobiltelefon har. Det vil sige, at når man har taget et billede af en fugl, så kan man lynhurtigt, bare ved at klikke på skærmen, ligesom på mobiltelefon, så kan man zoome ud og se, om billedet er blevet skarpt, eller om der er brug for at tage flere billeder af fuglen. Det savner jeg virkelig, fordi det er noget omstændigt her. Der er mange knapper, man skal sidde og trykke på. Så begge kameraer er rigtig gode kameraer, og de har samme sensortype i, altså en 20,2. Canon siger, at den 20,2 version, der sidder i Mark II-udgaven her, er redesignet. Det vil sige, jeg tror, det faktisk er samme sensor, men som bare har fået et tweak, så den yder lidt bedre. Altså i forhold til ISO-støj for eksempel, skulle den være bedre end 70'eren. Men autofokussystemet, den fleksibilitet, der er i det, jeg tror også, at det fremgår lidt af videoen, at det ligger lige under fingrene her, hvilken mønster man vil bruge. Det er en rigtig, rigtig god feature at have, når man står ude i marken og tager billeder af fugle. Canon er lige kommet med et nyt kamera, der hedder EOS 80D. Og det er på mange måder en blanding af 70D og 7D Mark II. Det har 45 autofokuspunkter mod 70D's 19 og 7D Mark II's 65. Og så har det en mere pixeltæt sensor end begge de her kameraer her. Det er ikke altid, at det er så afgørende, hvor mange pixels man har til rådighed, men der er nogle situationer, det er en fordel. Så det kunne absolut også være et valg, der stadig kan holdes inden for budgettet på de 15-20.000 kroner. Så der er i hvert fald 3 gode kameraer i spil. Jeg kører med Tamron 150-600 mm blinde 6,3. Det er den, jeg har kørt med her de senere år. Både på 70D og på 7D Mark II. Og det er en ganske udmærket optik, som også har et godt zoomområde. Altså fra 150 og helt op til 600. Det er meget velegnet til fugle. Og så skal man jo tænke på, at når man kører med de her kameraer, og det er uanset hvad for et af dem man vælger, så skal man faktisk gange brændvidden. Altså de 600 skal man faktisk gange med 1,6, så man kommer op på næsten 1000 mm. Så hvad zoom angår, der er man dækket ind. Det giver næsten ikke mening at få mere zoom på end det her, fordi
så møder man nogle andre problemer. Hovedparten af billederne i videoen er taget med 70D, og så Sigmas pendant til den her. Sigma de laver en 150-600 mm, også 6,3, som faktisk på nogle områder er bedre end Tamronen. Jeg synes, den er lidt skarpere. Og så rent funktionelt er den også bedre, fordi en af de ting, der faktisk er lidt irriterende, når man går med den her, det er, at zoomen i den creeper, når man går. Det vil sige, at den ligesom, for hver skridt man tager, ligesom trækker sig længere og længere ud. Der kan man, på Tamron her, der kan man kun låse den inde på de 150 mm, hvor man på Sigmaen næsten kan låse vilkårligt. Det er en stor fordel. Og så har Sigmaen også den mulighed, at man kan få en USB-dock at sætte på, hvis man vil ind og finjustere sin autofokus, for eksempel, og minimumsafstand osv. Sigmaen kom også efter Tamronen, så de har altså haft muligheden for lige at toppe nogle af de vigtigste features på den. Der hvor Tamronen nok er lidt foran Sigmaen, det er dens coating. Den har en fantastisk god antirefleks coating, der hedder E-band coating. Og det er virkelig noget, der betyder noget, hvis man får befinder tæt op mod solen. Den er rigtig god til at undertrykke indre spejlinger, og det giver sådan et slør, der kan være svært at fjerne. Så det er to rigtig, rigtig gode optikker, som koster, inden for nogle få 100 kroner, koster de faktisk det samme. Hvis man vil køre med Canon, så har Canon inden for det her brændviddeområde, der har de en optik, som kan holdes inden for det budget, den her video tager udgangspunkt i. Og det er den der næsten legendariske 400 mm blende 5,6. Den har snart 25 års jubilæum, i hvert fald lige her med et par år. Og det er lang tid i den branche. Det er en hvid optik med rød ring, og så er det en prime, det vil sige, at den kan ikke zoome, den er 400 mm hele vejen igennem. Det er en super skarp optik, og så er den betydeligt mindre og betydeligt lettere. Jeg tror, man kan se det på grafikken, end både Tamrons og Sigmas zoom-optikker her. Og det er altså noget, der betyder noget. Den her, den vejer 2 kilo, hvor Canons 400 mm, den kun vejer 1,3 kilo. Men den, det er altså det er noget, man mærker, hvis man går med den over skulderen i mange timer. Det eneste minus, der er ved Canons 400 mm blende 5,6, det er, at den mangler altså den billedstabilisering, som både Tamron og Sigma har. Og så er brændvidden jo også lidt kortere. Og så er den også så skarp, så man godt kan sætte en konverter på. Nu er det en 5,6 optik, og sætter man en 1,4 konverter på, så kommer man op på blende 8. Og blende 8, det kan man godt få til at fungere som med EOS 7D Mark II og med EOS 80D, men ikke med 70D. Det skal man lige være opmærksom på. Jeg vil også nok sige, at sætte en konverter på en 600 mm optik i den her prisklasse, det vil jeg stille mig tvivl over for, hvor meget man vil få ud af det. Men det er i hvert fald en mulighed. Der er en talemåde blandt fuglefotografer, der hedder, at den bedste optik, det er et godt fotoskjul. For det er helt afgørende i forhold til at få taget et kvalitetsbillede, hvor man ikke bare kan se, hvad det er for en fugl, der er på billedet, men hvor man også skal skelne detaljer. Og det er uanset, om man vælger Canon, Tamron eller Sigma, også i den her prisklasse. Jo tættere på man kommer, jo mere detaljeret et billede får man. Så det er om at være tålmodig, og så i den forbindelse også at vise hensyn til de fugle, vi gerne vil have billeder af, så vi ikke bare tager ud og skal have et billede for enhver pris. Der skal være respekt om det liv, fuglene lever, specielt i yngletid. Men det kan godt kombineres, hvis man tænker sig lidt om. Så held og lykke med det, og så håber jeg, at vi får set nogle billeder på de forskellige sociale medier, hvor man kan lægge dem ud, eller man kan tage dem og glæde sig over dem til eget brug. Det var meget teknik, og det var meget information om software og kamera og alt muligt andet. Jeg håber, at det samlet giver mening, og så vil jeg anbefale, at man går ud og anskaffer sig noget udstyr og kommer i gang med at fotografere.